Hej, alle sammen. Velkommen til RepairGuide.dk og velkommen til en lille Samsung SmartThings video i dag. Puha, det er godt nok varmt udenfor. Min bil sagde 32 grader i dag. Jeg har været på café sammen med Sten Nabo og fået en lille fiskefilet og en citrusvand i det her fantastiske vejr. Tak til jer for at tune ind på min livestream her sidste søndag. Forrige søndag, 8 dage eller hvor lang tid siden det nu er. Det var hyggeligt, det straks så igen på, på to timer, og der var også lige et par fejl undervejs med min øh, præmiekonkurrence hvor man kunne vinde noget. Selvfølgelig skal man svare på et spørgsmål, der var lige et par øh, stykker der smuttede der, men dem fik jeg da lige reddet i sidste ende, så de ringede tilbage. Øh, okay, det er et rigtigt svar. Så I ikke skælder mig ud. ret skal være ret. Selvfølgelig skal det dem. Tak for den livestream, og tak for jeres kæmpe support. I dag, Samsung SmartThings og deres nye, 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 men deres nye dashboard. De er begyndt at bygge et dashboard op i stil med Action Tiles og Sharp Tools, som jo altså er betalte løsninger. Jeg har lavet en video på Sharp Tools. Det er mere lækkert grafisk at se på, de betalte løsninger, men her får du altså en gratis løsning fra Samsung SmartThings. Det er i beta, skal jeg sige, og det er også stærkt begrænset. Helt helt, hvad du kan med det her værktøj. Men lad os kigge på det alligevel, hvad Samsung Smart Things har gang i, og så håber jeg, at de fortsætter udviklingen på det her. Jamen her har vi så dashboardet, du kommer ind i, når du logger dig ind i det her gennem Groovy IDE. Jeg skal nok give linket nede i beskrivelsen hernede til, hvordan du kommer dig ind, og så kan du selv logge ind og se dine enheder. Hvis vi kigger oppe i øverste venstre hjørne, så står der dashboard, som jeg står på nu, og så har vi noget, der hedder rum, så har vi automatiseringer, og så har vi en klamme med beta i, som højt og tydeligt angiver det her. Dashboard er altså stadig i beta. Til højre op i hjørnet et lille plustegn med tre bøgerprikker eller hvad vi kalder dem, og så er file altså hjemme. Jeg har nogle scener heroppe, som jeg har lavet, en game time og en bedroom, movie time, eller hvad jeg nu har kaldt den, og så kan vi selvfølgelig arme øh, vores system her, vores SmartThings Home Monitor, og ellers så har vi altså alle enheder. I kan se, jeg har blandt andet herovre på kontoret mit kontor-LCD. Jeg har sådan en lille Zigbee-modul, der viser temperaturen med LCD-display på. Der er 29,8 grader herinde på kontoret. Min computer-lightstrip under bordet er tændt, og min light er tændt. Og min motion sensor er uden bevægelse. Hvis jeg nu bevæger mig her, så burde vi lige få en motion. Den kom der. Og hvis jeg trykker på de her e light for man kan selvfølgelig styre sin enhed her, så kan jeg slukke mine e light Og det burde I egentlig kunne se, selvom I kun kan se det her lille... Billede af mig nede i hjørnet, men I burde egentlig kunne se, at lyset tænder og slukker. Uh, her kan du selvfølgelig få et uh, stort overblik over alle dine enheder, uh, og det er dashboardet her er altså de favoritter, du har valgt uh, eller fjernet for den sags skyld. Lad os gå op i uh, venstre hjørne og så vælge rum heroppe, og så kommer man ind i det, man sådan kan kalde styringen af det her der vælger du egentlig, hvad det er for nogle ting, du gerne vil have ude på dit dashboard. Uh, hvis vi tager, vi kan bare tage kontoret igen her, helt over til højre, lad os bare holde os til det. Uh, så står der nederst til at trække enheder hertil for at fjerne dem, hvis jeg lige fjerner mig selv. Træk enheder hertil for at fjerne dem fra favoritter. Så hvis jeg nu ikke ønskede, at computer lightstripen var med ude på mit dashboard, så kunne jeg altså tage med musen og trække den her ned og lægge den ned under. Hvis jeg så går tilbage til mit dashboard og kigger på mit kontor, jamen så kan I se her, at så er den her computer lightstrip altså ikke figureret mere herude på dashboard-siden. På samme måde kan man flytte tingene her imellem. Jeg kunne for eksempel flytte computer lightstrippen over til mit spisebord, hvis det var der, den hørte hjemme. Og jeg kan selvfølgelig flytte den tilbage igen, og så lægge den op over sådan så at den stadigvæk figurerer i mine favoritter ud på dashboardet. Um, hvis vi klikker på en ting, vi kan tage en min computer lightstrip, så kan jeg selvfølgelig tænde og slukke den herfra. Også det kan I ikke se, men jeg kan tænde og slukke den og jeg kan ændre farve og levels og det hele og så kan jeg se herovre i Loggen, hvis der havde været en større log på den her, så kunne jeg se, hvornår den havde været tændt og slukket. Lad os prøve at tage en anden enhed, det kunne være den her. Der kan vi se her, at der er loggen altså væsentligt mere udfyldt, øhm, hvornår det er blevet tændt og slukket, og jeg kan selvfølgelig ændre farve eller level, hvidbalance balance på den her. Man kan ikke ændre farven på de her Yeelight via SmartThings desværre. Um, så her kan man altså oprette nye rum. Man kan gå op i plustegnet, sige nyt rum, eller man kan tilføje en groovy smart app. Jeg er nødt til at sige, at man kan ikke tilføje nye enheder via det her dashboard endnu der er man altså nødt til at bruge den mobile app, og der er kun de her to ting pt. Hvis jeg vil tilføje et rum, det kan jeg sagtens tilføje et rum, og så putte nogle enheder ind i et rum, som her. Jeg kan også tilføje en Groovy Smart App, men det er kun de her ekstra apps, som du har installeret, som du pt kan tilføje. Altså blandt andet Left Open, Notify Me When eller Notify Me Hue, Power Lounge Flasher, som, som, jeg har installeret, og så turn it on when I'm here. Du kan ikke lave de her andre automatiseringer, som du kan via mobilappen. Det er svært. Jeg håber, at Samsung øh, vågner lidt op, og så kommer lidt ind i kampen og får det her bygget rigtig, rigtig fedt op. Um, på samme måde over i automatiseringer her, der kan jeg se de automatiseringer, jeg har lavet på de her Groovy-apps. Og øhm, Det er sådan lidt hit og miss, om jeg kan tænde og slukke dem. Vi kan prøve at se om jeg kan slukke øh, køleskab. Nej, jeg kan ikke øh, tænde og slukke øh, den app. Øhm, kan jeg gøre noget her på Smartthings Home? Ja, jeg kan godt komme her ind og sætte mine sensorer op og tilføje den eller ikke tilføje den. Øhm, men jeg kan altså ikke tænde eller slukke for nogle af de her groovy apps. Øhm, GameMovie kan jeg godt automatisere, og øh, ja, det var sådan set bare det. Du kan lave nye rum og flytte tingene imellem rummene og sådan noget, men så slutter festen mere eller mindre også der. Ja, et lille hurtigt kig på det her Samsung-dashboard, som altså er i en stærkt begrænset beta-udgave. Måske man kan få noget ud af det, hvis man nu sætter en Raspberry Pi op med en browser og så en, en skærm, og så kan man bruge den her dashboard til at monitorere en masse sensorer eller til noget lys. Det skaber i hvert fald et større overblik over, om ungernes lys står og brænder, eller hvad temperaturen nu er i køleskabet, eller i fyrrummet, eller ude i garagen. Jeg synes, det er meget cool. Selvfølgelig savner vi alle de her ting, som man kan i den mobile app. Det håber jeg, Samsung de får gjort noget ved meget, meget uh, hurtigt, så uh, vi kan nøjes med at bruge det her dashboard frem for vores mobiltelefon nærmest. Uh, det ser okay ud. Jeg synes, det er okay. Jeg håber, at uh, der sker noget mere meget snart. Men uh, for dem af jer, som ikke vidste, at det findes. I ved, at det findes nu. Og uh, gå ind og kig på det. Måske du kan bruge det til noget. Det var alt fra RepairGuard i dag. Kan I have det godt. Vi ses snart igen. Hygge. Hej, hej.